Lad os gå videre og prøve at sætte noget teori og nogle billeder på alt det, jeg har forklaret, så det kommer til at give noget mere mening. Hvordan den her permanente forandring, den træder til i jeres liv, hvis det er det, I gerne vil med jeres liv. Og det er sådan set lige meget, om det er et rygestop, om det er et spørgsmål om at ændre det at bide negle, eller det er fordi, man gerne vil ud af et misbrug, eller man godt kunne tænke sig at lade være med at slå på folk, der ser irriteret på en, eller hvad fanden det måtte være. Det er samme principper, man bruger nemlig, for det er det samme, der sker inde i hovedet af os alle sammen, når vi skal ændre noget for os selv. Et program, det er en masse vanemønstre, som perler på en snor efter hinanden, der er med til at styre vores liv fuldstændig. De her vanemønstre, som perler på en snor, dem tager vi med os op i vores voksenliv, og de er styrende for os der. Men hele vores trossystem, alt hvad vi tror på, det er også fra den gang af. Det er der ikke noget, der har ændret på, og derfor kan det være utrolig svært at lære mennesker noget nyt, fordi trossystemet, det er det samme. Her vil til at lave om i programmet om, hvordan han går. Det er måden, du taler på, det er måden, du møder mennesker på. Det er alt, der er kædet sammen af de her programmer. Alting, én ting ad gangen, det vigtigste først. Så hvis du kom til mig og havde nogle udfordringer, så vil vi starte med det, der var vigtigst for dig, og så vil vi tage én ting ad gangen og prøve at kigge på det, og ned i underbevidstheden, og lave det til en vibration og et program. Men det er det, som Heart Contact, det handler om. Det er at lave dine programmer om, blive til den, du gerne vil være, lige nøjagtig, og ikke bare noget med fingre imellem, og måske præcis den, du gerne vil være.